Okay, jeg vil beskrive følgende sætning. Angrebspolynomiet med funktionsforskriften f af x er lig med ax i anden plus bx plus c, hvor a er forskelligt fra 0, har toppunktsættet minus b over 2a, komma minus d over 4a. Ja, det er så det, vi gør. Til at starte med mit bevis vil jeg sætte 0 ind i funktionen, som I kan se, at det har gjort her, for at finde funktionens skæring med y-aksen. Og dermed kan jeg konkludere, at funktionen skærer y-aksen i 0,c, fordi at det der står til overs, efter at man har sat 0 ind i funktionen, er ligesom c, fordi når man ganger noget med 0, så bliver det ligesom 0, så c er det eneste, der er til overs. Jeg tegner nu funktionen y er lige med c ind i graffeltet, som er den I kan se her. Ja. Skæringsfeltet mellem de to grafer, altså ud over det i y-aksen, kalder vi for a. Yes. Jeg kan nu definere a som værende x0, og derfor er koordinatsættet for a x. Så derfor kan jeg sige, at f af x0 er lige med c. Yes. Jeg kommer altså derfor frem til det nye polynomium ax0 i anden plus bx0 plus c er lige med c. Og det vil jeg så forkorte. Jeg kan altså starte med at udstrege de to c'er, fordi altså hvis jeg minuser med c på begge sider, så bliver c, ja, så forsvinder c på begge sider. Så jeg kommer altså frem til ax0 i anden plus bx0 er lige med 0. Ja, så jeg har altså skrevet 0 i stedet for, ja. Jeg sætter x0 uden for en parentes, og kommer frem til den nye polynomium. X0 er lige med ax0 plus b er lige med 0. Ja. Jeg benytter mig af nulreglen for at kunne løse ligningen, og så kan jeg ligesom finde ud af, at enten den her parentes ax0 plus b skal være 0, eller x0 skal være lige med 0. Så derfor kan det ene svar være x0 er lige med 0, og ax0 plus b er lige med 0. Da jeg ved, at x0 er lige med 0, er skæringen med y-aksen, isolerer jeg x0 i den her ligning her. Det gør jeg altså ved at starte med først at få b over på den anden side, hvilket jeg gør ved at sige minus b på begge sider. Så jeg får minus b på den ene side og ax0 på den anden. Og så kommer jeg altså videre frem til ax0 lige med minus b, og så for at isolere x0, sådan så der kun står x0 på den ene side, så dividerer jeg altså minus b med a, så jeg får x0 er lige med minus b divideret med a. Ja. Okay, jeg kommer altså frem til, at toppunktet er en halv x0, da jeg fandt ud af, at punktet her nedefra var x0, og parablen går ligesom symmetrisk om toppunktet, så derfor kan jeg sige, at jeg ligesom bare skal sige halvdelen af x0. Ja. Yes.
Jeg kan dermed sige, at toppunktets koordinater er en halv gange minus b divideret med a, så hvilket jeg lige vil regne ud. Ja, og det giver altså minus b divideret med 2a, fordi man altså siger nævner gange nævner og tæller gange tæller, så ja. Yes. Så toppunktets x-koordinat er altså minus b divideret med 2a. Toppunktets y-koordinat. Ja. Jeg finder toppunktets y-koordinat ved at sige minus b over 2a i f. Ja. Og det giver altså a parentes minus b divideret med 2a i anden plus b af minus b over 2a plus c. Ja. Okay, jeg vil altså forkorte den opskrevne ligning, og til at starte med vil jeg altså forkorte den her parentes. Og dermed kan man frem til a gange b i anden, divideret med 4a i anden. Og så vil jeg altså så ganger jeg altså bare ind i den her parentes over ved b. Den her parentes. Ja. Hvor jeg siger minus b b i anden divideret med 2 a plus c. Ja. Okay, den næste step i forkortelsen af ligningen er altså, at jeg ganger a ind i brøken. Og derfor får jeg altså ab og ab i anden divideret med 4a i anden, og så resten kan jeg altså bare kopiere ind igen. Yes. Okay, nu vil jeg gerne forkorte min første brøk i hvert fald, og her kan jeg altså udviske både a i både nævner og tæller, da de ligesom er i begge to, og så kan jeg også udstrege i anden i nævneren, fordi jeg dividerer med a både nævneren og tælleren, og derfor er a ikke mere i anden i tælleren. Og derfor kommer jeg frem til det her. Nej, ja, selvfølgelig uden a. Og så vil jeg også forkorte den næste bryg. Og eller jeg vil ikke forkorte den, men jeg vil prøve at få den samme nævner hos dem. Og det gør jeg ved at gange med 2 på begge sider. Så derfor får jeg 2b i anden divideret med 4a. Så skal jeg lige huske at skrive minus.
Yes, og så vil jeg også gerne omdanne C'et til en brøk, og det gør jeg ved at, ja, og jeg vil ligesom også gerne have den samme nævner hos den, så jeg ganger også med 4a på både nævner og tæller i den her brøk, som jeg danner med C. Og derfor får jeg 4ac divideret med 4a. Yes. Fordi jeg har den samme nævner på de tre brøker, kan jeg altså samle den til en samlet brøk, og det bliver altså til b i anden minus 2b i anden plus 4ac over 4a selvfølgelig. Yes. Okay, og det her kan altså omskrives til ja, tælleren i den her brøk kan altså omskrives til udregningen af diskriminanten, som altså er minus b i anden plus 4ac, og ja, så er der selvfølgelig stadigvæk det samme i nævneren, så det er 4a. Yes. Og det giver altså minus d divideret med 4a. Dermed kan jeg konkludere, at y-koordinaten på toppunkt, i koordinatsættet for toppunktet er minus d divideret med 4a. Og derfor har jeg nu bevist, at det fulde toppunkt koordinatsæt er minus b divideret med 2a komma minus d divideret med 4a ja, det er ligesom toppunktskoordinatsættet, ja.